Har du også problemer med, at dine æbler ligger over det hele og bliver støv, så har vi det ikke dig. Med dette nye og smarte frugtfakker, Frugtuskaptivis, kan du nemt og hurtigt bestyre på alle dine frugter, uden at skulle anstrenge dig for at finde dem. Den smarte fangeevne gør, at dine æbler ikke bliver støv, når du ikke behøver at lede rundt i haven for at finde alle dine frugter. Ja, nu er det meget lettere at få fat i mine æbler.